Britter ens for en sekretær i Boris Johnson er ens af 10 Downing Street i en central London for a Brexit Cabinet Meeting on May 2, 2018. Skråstreg AFP foto benstands all foto, benstands all Storbritanniens udenrigsminister, Boris Johnson, forlader den britiske regering. Det oplyser den konservative premierminister Theresa Mays kontor ifølge nyhedsbyrået Reuters. Boris Johnson var meget aktiv i kampagnen for, at Storbritannien skulle forlade EU. Han har siden da flere gange udtalt sig imod premierministerens linje. Den eftermiddag har premierministeren accepteret opsigelsen fra Boris Johnson som udenrigsminister. Hans erstatning vil blive fundet snarest. Premierministeren takker Boris for hans arbejde, skriver Theresa Mays kontor ifølge Reuters i en pressemeddelelse. Hans afsked kommer samme dag, som Brexit-minister David Davis forlod den britiske regering. Boris Johnsons farvel til regeringen er seneste kulmination efter et kabinetmøde den 6. juli, hvor Theresa May forelagde sin plan for Storbritanniens farvel til EU. Planen indebærer et arbejde for, at Storbritannien holder en tæt tilknytning til EU og ikke mindst EU's toldunion. Blå bog, Boris Johnson, magtfuld mand i britisk politik navn, Boris Johnson. Kælenavn, Bojo, Bosser. Alder, 54 år. Fødested, New York City, New York, USA. Nationalitet. Har både britisk og amerikansk statsborgerskab. Uddannelse, uddannet på Oxford Universitet i klassiske studier, 1987. Studerede samtidig med den tidligere britiske premierminister David Cameron. Karriere. Fra 1989 og frem til 1994 arbejdede Boris Johnson som Bruxelles-korrespondent for den britiske avis The Telegraph. Medlem af det britiske parlament for de konservative fra 2001 og frem til 2008. Herefter borgmester i London fra 2008 til maj 2016. Igen medlem af det britiske parlament fra 2015 for valgkredsen Uxbridge and South Islip. Han har været udenrigsminister siden juli 2016, men går nu af i kølvandet på et strategimøde om briternes udtræden af EU. Civilstand, har været gift 2 gange, senest med Marina Wheeler. Har i alt 5 børn. Fritidsinteresser. Han er forfatter til en række bøger og har tidligere udtalt, at han som barn elskede at besøge British Museum i London. Kilder, Just Boris, 2011, Asuniapurne, New Statusmand, Politiken, Parlament.uk. Boris Johnson skulle ifølge Sky News have kaldt til Theresa Mays plan for en stor lort og regeringens på daværende tidspunkt støtte til planen for at polere en lort. Der sættes også spørgsmålstegn ved, om Theresa May i sidste ende vil kunne samle et flertal i parlamentet bag den endelige Brexit-aftale. Der er blot 9 måneder til, at briterne efter planen skal forlade EU. I Bruxelles er målet at få en Brexit-aftale på plads allerede i oktober, så den kan nå at blive oversat til alle EU-sprog, blive gransket i medlemslandene og vedtages i Europaparlamentet. Oven på Boris Johnsons exit skriver EU-præsident Donald Tusk på det sociale medie Twitter, politikere kommer og går, men de problemer, de har skabt for andre, bliver. Jeg kan kun ærgre mig over, at ideen om Brexit ikke er forsvundet med Davis og Johnson. Men, hvem ved, Theresa May præsenterer sin plan for det britiske parlament senere mandag.
Oppositionspolitikeren Jan Laverie fra Labour kaldte efter David Davis opsigelse situationen i regeringen for det rene kaos. Theresa May har ingen autoritet tilbage, siger han efter nyheden om Brexit-ministerens påståede opsigelse. /Ritzau/